Hej sammen, velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til den her video. Inden vi lige går videre i den her video her, så vil jeg lige sige, at den her video her, den er sponsoreret af Chiquelle og Chiquelles Black Friday. Og der vil selvfølgelig være rabatkode til jer, så I kan få 40% på hele Chiquelles hjemmeside, som er Black Shopping. Det kommer også til at stå ned i beskrivelsesboksen. Og der vil selvfølgelig også være links til alt tøjet ned i beskrivelsesboksen, som jeg har med i den her video. I dag der er jeg i Aarhus. Det er fredag. Og K har lige hentet mig. Hej! Mega hyggeligt. Jeg har ikke set dem i 1000 år, føler jeg. Ja, over en måned. Ja, det er over en måned. Og jeg plejer at være hjemme sådan en gang om måneden. Så jeg savnede dem mega meget. Men nu skal vi hjem. Jeg tror, jeg er totalt ude af fokus. Den gider slet ikke fokusere på grund af alt det her lys her. Men nu er vi på vej hjem, og skal vi have mega lækker aftensmad. Bøf og rosti og bernæs, chili bernæs. Det er lige, hvad jeg har brug for i dag, fordi jeg har haft en mega hård. Så skal vi hjem og hygge. I'm home! Oh, back in the hood! Back in the hood! Yeah! Yeah! Forældre har fået lavet hele... Hele huset. Ej, ikke hele huset, men næsten hele huset om. Det er så flot. Så nu skal jeg se det. Og KH kan ikke vente, hvis hun synes, jeg er for langsom. Bølle har ikke tid til at sige hej, fordi han spiser løvbrødsteg. Det er flot! Det er helt sygt at se. Ej! Wow! Altså, der var en væg her. Sidst jeg var her. Nå, nu har du tid til at sige hej. Han er ikke engang helt færdig. Han dummer bare lige. Ej, det er flot. Kunne du dække op for din kaffemaskine? Se. Pænt. Jeg ser, jeg har fået den sko. Yes. Ej, og M-hætten. Er det flot? Wow, og det der. Er det ikke vildt nok? Jo, også bare et kæmpe langt bord. Ej, den der lampe der, den vil jeg også have. Hvor er sofaen? Ej, det er flot. Og det der. Wow, det der. Pænt. Vi er færdige med at spise. Og nu har vi... De har lige fremkaldt sådan nogle... Eller ikke lige. Jeg har lige... Hvornår var det i går? De har fremkaldt sådan nogle billeder fra vores... Hvad hedder det? Indgangskamera. Så vi havde det, da vi var små, og så gik vi rundt og tog billeder. Så der sidder... Det går jo bare lige. Det så nu sidder vi lige og ser dem. Det er så hyggeligt. Det er mig. Ja, tror jeg. Shoot. Nej. Og der gik hul på efter en dag. Der var tur på Ellen også i første år. Ja, se det. Det var det. Hvem er det? Ja, det er mig. Hvem er babyen? Katrine. Det er jo Katrine. Cutest baby in the world. Ja, det er det. Det er det hendes, tror jeg i hvert fald. Nå, det er ikke en baby. Det er bare dig som... Det er bare babyhænder. Det er bare babyhænder. Det ligner seriøst, lige når man ser det en baby. Ej, må jeg lige... KH's værelse. Ja. Okay. Vi vil lige se mit værelse. Ej, det er mig, der er der på min skrivebord. Jeg havde et billede af værelse. Okay, det var dem, jeg havde i børnehaven til skiftebukser, hvis jeg tissede bukserne eller noget. Og det var dem, du ville have på? Nej, det var dem, du gider. Og så tissede jeg i bukserne i børnehaven. Genial. Og så gav de mig dem på, og jeg gad ikke have dem på, for jeg synes, de var grimme. Og så blev jeg ved med, jeg tror, tre gange, så skiftede jeg om igen til de bukser, jeg tissede i. Fordi jeg ikke gad have de grimme på. Du hælder nogen på, du har tisse i? Ja. De må have været grimme. Det var de ikke. Lyserøde feer på. Jamen, jeg elskede dem. De var, det var min lure. Pædagoger, de var jo bare... Jeg har fået noget tøj. KH. Det er fra Melissa Bens kollektion på Naked. Gud, se hvor flot den er. Så har jeg fået pakkekalender af mor. Sødt. Og det her, det er også fra Melissa Bens kollektion. Det skal jeg også lige have prøvet på. Jeg har fået det andet sæt på. Sygt lækkert. Kommer jeg til at danse i det her? Jeg har hentet en madrasse til mig selv. Ja. Det værste bumle gør. Ja tak. Det var sødt, Anna Lea. Ja, han tror det til ham. Bum bum, du skal lige flytte dig lidt til, jeg har fået lagt dyne og hovedpud på. Nå, skal vi putte? Hej, cutie. Nu skal vi se vild med dans. Og med en lille safari, Capricorne, Stepolle, men selvfølgelig den her. Så du ved, jeg lyder vokset. Mens. Nå, KS er lige, at jeg skulle prøve den her, fordi at den skulle vist være virkelig god. Let's try this. Hvad synes du? Jeg synes, den er meget stærk. Stærk? Ja. Jeg plejer jo også at
blande mine op med mælk. God morgen, det er lørdag, og i dag skal vi faktisk ikke lave så meget. Maja og Kåre skal vist lave sådan et honningkagehus, og så skal vi op til min farmor og farfar i aften og spise, og mormor og morfar kommer også. Så det bliver mega hygge. Ellers skal vi ikke rigtig lave noget i dag. Far, han er ved at sætte lamper op, tror jeg. Er du ved at sætte lamper op? Og jeg skal til at rydde ud i mit gamle skab, fordi at jeg stadigvæk har tænkt at bunde slappe af. Det her er mit gamle værelse, men ja, det er ikke nogen af mine ting mere. Men jeg skal rydde ud her. Jeg tror ikke engang halvdelen af tingene er mine, faktisk. Ja. Oh no. Du er på kameraet imens. Jeg er på kameraet lang tid. Ja. Den her. Den er lækker. Mm. Det tænker jeg også, du sagde. Ja, den er julet. Ja. Den kunne godt være cute. Til sådan en anden juledag. Altså med en hvid skjort under. Og så har vi fået sådan en... Jeg har en flot hvid skjort, du kan tage under. Hvis du skal tage billeder af. Ja, for jeg har nemlig brug for hvid skjort. Den der, hvor det går ind. Ja, det var det, jeg tænkte. Men jeg har også en almindelig. Nå, det er sådan en kjole. Ja, der kom vi. Det har vi lige fået. Den her, og i blå. Og det kunne være pænt, hvis man havde en skjort, der også kunne gå ud med sådan en lang skjort her. Fra mit arbejde. Oh, wow, jeg har været i bad, og jeg er ude af fokus, fordi den fokuserer på mit far. Nu skal vi have mad. Jeg har altid elsket sådan at sætte alt frem til sådan noget her frokost. Er det ikke rigtigt? Jo. Nå, okay, godt, at I bare vælger først. Den var savt en rød. Jeg har lige spist, og jeg skal lige have gjort mig helt færdig, fordi jeg skal nu have taget nogle billeder til noget reklame på Instagram. Men der har bare været mørkt hele dagen, så ved jeg heller ikke, altså... om det bliver gode nok i dag. Så skulle du nødvendigvis ikke tage med det. Jeg stopper og gør det i morgen. Nu joiner jeg kun i hendes, hvad hedder det? Honningkagehus. Hun filmer det hele. Hvis I vil se det. Done. Kunne have lavet det her nummer 34. Så jeg har lavet den derinde. Og det her. Og så har hun lavet den derinde. Done. Det tog også lidt lang tid. Det ved jeg, sagde jeg på ikke. Er de så grimme? Det var da frygteligt. Okay. Kan du lige få den der? Nej! Hvilken er grimmest? Den er grim. Far, det er min! Hvad så med enderne? Hold op, mine. Jeg har kun lavet min hurtigt. I er skæve. Hvad for en af flotteste af enderne? Den der. Det er også min. Har du overhovedet set den der hans? Prøv at ændre nogen. Den trækker op. Så den vandt? Nej. Jamen vandt! I det mindste er jeg stadig yndlingsbarnet. Så har vi godt smadret det. Ja. Nej, jeg skal have close-ups. Jeg skal lige have en probe bare i gang. Hvad er så der glæver? Jeg er nødt til at gå i bad nu. Ja. Nå, som I kunne høre, så vandt jeg. Vores kagehus her. Vi har brugt. Jeg ved ikke, en time på det eller sådan noget. Og nu skal vi tage afsted her lige om lidt. Op til min farmor og far. Bare spise. Bum bum skal have mad. Jeg er ved at vaske min nederdel. Som jeg kan høre herude. Det er fordi, at den glimper overalt. Jeg håber, at det har hjulpet lidt med den. Og så skal vi have den her ud og hænge op. Jeg har fået vest på os. Den er også fra dagen, hvor jeg arbejder. Og jeg har ellers... Jeg tænkte, at jeg aldrig ville gå med vest, men altså, den her var faktisk virkelig, virkelig flot, synes jeg. Hey, jeg kan komme. It's so cute. Er det cute? Jo. Skal vi lige have en prinsesse? Ja, det føler jeg også. Nå, altså, det er sådan en prinsessejakke-agtig. Ja. Yeah. Kå, vil du lige komme og lave sammen med mig? Girl, it's Friday night. Okay. Er det ikke sød til mig? Friday night. Jo. Er det ikke, at de ligner sådan lidt prinsesse? Ligner blotter. Jeg føler, det ligner sådan en snehvide. Ja. Min farbror og kåre, de har været ved at male de her. Vi er blevet malere. Sygt flotte. Prøv lige at se alle dem her. Ja, ja. Farbror har været så vidt at købe. Ja, det bliver blødt. Hvor er det mange? Hej, hej. Så var det så varmt, og så var det ispål. Det er vist hjemmelavet. Min kolde og kødboller. Så lækkert. Det er jeg også. Det er godt.
Nå, vi har lige fundet alle mulige sådan ting program for vores barndom, og så Lea, hun er den mindste, så hun er blevet sat i babystol. Ja, men du er den mindste sådan numsemæssigt, og du er den yngste. Nu vil vi lave sådan, som vi lavede, da vi var små, hvor jeg har spaghetti, jeg husker det, rosiner, vand og sukker. Det spiste vi som små. Det var vores ret. Og også, fordi, jeg, fordi hvis jeg havde kendt, ville jeg var kommet her, da jeg var baby. Fuck, så havde jeg mishandlet. Ja! Men det var meget mere interessant. Ja, det glemmer du fandme, fordi vi sætter os dig. Ja, du kan bare sætte dig. Det er sgu smart nok. Så har vi lavet mad til Lea. Lea? Lea? Ja, vi er spændt. Kom nu. Lea? Det hele sker lidt, ikke? Du er gerne med i ugen, ikke? Kom nu. Det hele sker lidt. Lad mig være. Jeg vil gerne smage. Nej, det er sådan. Hej guys, det er søndag, og jeg er kommet hjem til Køge og til Mark. Og han har gjort rent i hele lejligheden, så lækkert. Nu er vi lige ved at afprøve den her, fordi jeg har fået den af min søster, for hun prøver en ny. Så cool! Og den kan også sådan spille til musikken. Det er ikke så godt lige nu, fordi jeg stadig ikke lyst udenfor, men... Åh, hvor er jo fedt! Den reagerer på højtaler. Se. Nå, jeg er kommet hjem, og jeg tænkte lige at vise jer lidt af det der chikale-tøj, som jeg sagde i starten af videoen. Og det første, det er det her sæt her. Altså, det er to dele. Og så har den sådan en hoodie bagpå. Mega cute. Jeg har lige mit rode derovre, fordi at jeg lige er kommet hjem. Men det er det første sæt, som er mega lækkert. Hvad laver du i baggrunden? Jeg ligger bare. Filmer du? Jeg ligger bare. Og så husk, at der vil være link til alt tøjet ned i beskrivelsesboksen. Og en kode på 40% ind til Chikales hjemmeside. 40% på alt tøj derinde. Det næste er også et sæt, og det er det her sådan mindgrønne, mega cute sæt. De er ret populære lige nu med sådan noget her bindebånd heroppe, så det bliver en crop hoodie. Og jeg tænker, at hvis I skal nå at have fat i det, så skal I nok skynde jer derind, fordi jeg tror, det bliver vildt hurtigt udsolgt. Men de er også i andre mega cute farver. Lyserød, lilla, babyblå, hvid, grå. Jeg kan huske, om der er flere farver. Men mega cute set. Og de her bukser her, vil jeg nok lige sige, de skal man nok tage et nummer eller to større, end hvad man normalt vil. For jeg har en medium på lige nu. Og de sidder altså tight. Det næste er ikke sådan et sammenhængende set. Men jeg tror, at man kan få sådan nogle bukser til dem her også, der matcher til. Men det er også sådan en hoodie med det der bindebånd noget. Bare uden hætte. Og så de har mega lækre trænings-tights. De har sådan noget, jeg tror ikke man kan se det, men de har sådan noget under her, sådan nogle riller. Jeg ved ikke, men ellers har de sådan nogle, hedder det ikke seamless, eller sådan noget. De er virkelig, virkelig dejlige her på, kan virkelig anbefales. Og de har dem også i alle mulige andre farver. Virkelig lækkert trænings-tøj. Det næste er den her sådan strik-kjole-ting. Den er sygt blød. Jeg ved ikke, om den er måske lidt for stor til mig, den her. Der tror jeg også godt, jeg kunne bruge det nummer mindre. Jeg ved ikke engang, hvad størrelse det er. Det er bare en one size. Det er en one size, det er derfor lidt stor til mig. Jeg er normalt sådan en størrelse ekstra small, small cirka. Ja, men cute og mega, mega blød er den. Det sidste er, at de har mega lækre bløde, sådan velour-agtige bukser. De er så lækre. Man kan også godt få en trøje dertil. Mega, mega lækre. Jeg tror også, de er der grå faktisk. Men det var alt for Chikale Haul. Og husk, at der er en rabatkode ned i beskrivelsesboksen. Jeg kan også skrive den her på skærmen. Og så kan I få 40% på hele shoppen. Vi glæder virkelig meget. Og også alt for den her video her. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den. Og så ses vi bare i min næste video. Hej!